Mit navn er Kvist, og jeg er en trold. Og hvorfor bor jeg så i en tungt befæstet overlevelsesbunker? Fordi lige uden for min dør lurer der et mareridt. Ved navn Poppy. Og 5, 6, 7, 8! Alle sammen, flyt din hånd. Poppy er troldenes leder. Og hun kan ikke gøre for, at hun er så latterligt lykkelig. Hun har bare aldrig haft et reelt problem. Det har hun så nu. Kvist, vi er lige blevet angrebet af en borger. En borger? Den tog dem alle sammen. Far! Hvad er din plan? At redde dem alle sammen og nå hjem i et stykke. Vi gjorde det! Så du vil befri dem med din skrabbog? Au, den sved, Kvist. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body. Nævebom. Whoop, gearskifte. Dreamworks Trolls.